Jo alle sammen, velkommen til endnu en video. For tredje gang så er det blevet tid til Among Us her på kanalen. Niller, som er JK's editor, han skrev til mig, at han brugte nogle games, og så skulle jeg tage de andre games. Jeg må være ærlig og indrømme, jeg ved ikke om Niller ser det her overhovedet, men jeg har ingen idé om, hvilke games jeg har taget med. Jeg har taget lidt, hvor jeg er imposter, og så har jeg taget nogle, hvor jeg ikke er imposter. Men faktum er, der kommer stadig mere Among Us over på JK's second kanal, som er nogle meget federe videoer, end det jeg kan lave her. Men jeg håber selvfølgelig stadig, at I nyder de Among Us videoer, jeg laver her. Så her kommer nummer 3 af dem. Nå lads, får vi imposter igen nu? Det gør vi sæben. Nej, men Kai! Nej! Ej! Ryslingeduoen! Der er simpelthen... shit! Jeg skal bare dræbe JK sådan lynhurtigt. Absolut. Jeg er færdig. Jeg er færdig. Og så går jeg herop. Kom on. Hvad laver Kai? Jeg lukker mig inden. Så vil jeg gerne den her vej. Okay, det er godt kill det der, tror jeg. Jeg tror, det er godt kill. Fordi mig og JK var de eneste, der løb ned. Åh, oh, nej. Jeg bliver nødt til at dræbe. Okay. Okay. Allerede. Okay. Okay. Men så kan vi vel clear? Kan vi ikke? Ja, så kan vi. Vi var mange år i højre. Vi var fire sammen. Ja. Den, jeg finder JK i storage lige ved døren til Electrical, den gang der ved Electrical. I højre side, inden jeg når at komme derind, der ser jeg Matt, KLB tror jeg, og så Big, han kommer ind ad døren til sidst. Ja. Ja, ja det er det. Jeg vil have i navigation. Jeg var også der. Ja, navigation, men det er også det, jeg tror... Eller hvad? Brinder, hvad snakker du om? Ja, vi snakker du om? Vi er helt inde i navigation. Vi er helt i højre side jo. Jo, det siger, er det ikke også det, han siger? Du sagde, nej, han sagde det. Nej, du sagde storage electrical. Ja, du sagde electrical. Nej, der er killet. Der er killet. Ja. Nååååå. Altså, hvad, prøv lige, kan vi lige blive enige om, hvem fire er det, vi er over i højre side? Det er kun... Nej, jeg er der. Jeg er også derovre. Det er Bimse, tror jeg, der er der. Ja. Hvad? Jeg er der også jo. Hvem er inde i navigation lige nu, er jeg? Nå, det er ikke mig. Jeg er det er Bimse. Det er Bimse og Mørens. Ja, og mig mand er lige ude foran. Jeg løber opad. Jeg løber på gangen op til weapons. Der er der to, eller måske tre, der går forbi mig. Hvem er det? Fordi de er næsten hardcleared, hvis det ikke er det kill i den side. Altså, jeg har været over i højre side hele... Altså, jeg vil allerede gerne sige nu... Jeg vil allerede gerne sige nu, at en af killersne skal være Kai, Brygner eller begge. Ja, mig? Mig? Ja. Jeg har ikke været i nærheden af storage. Nej, men jeg siger, en af jer skal det være. Okay. Enig. Fordi vi, ja, cool. Vi fire var seriøst sammen fra start af runden hen i højre side. Ja. Og jeg ved ikke, hvad langt, altså sådan, jeg tror ikke, der er nogen af jer, der kunne have dræbt en. Men jeg er ikke sikker. Jamen, der er klart tilbage ud nu. Jo, gør det, Bims. Nej, jeg vil gerne lige høre, Kai, hvor er du henne? Hvor er jeg henne? Ja. Nervøs, Kai. Hvor er jeg henne? Jeg tror, hvis den er god nok, er den ikke? Nej, den der. Hvor er jeg henne? Fuck, mand, så mister jeg Kai allerede i første runde. Første runde mister jeg Kai. Nå, jamen, jeg lød jo som om, at jeg var herover, så jeg må hellere lige lave over at lave min, det jeg var i gang med. Jeg skal lige have mit alibi. Så jeg er lige i gang med at feje nogle blade. Og så fikser vi lights. Det er bare fjollet med lights, ikke allerede, fordi at, jeg kan så ikke dræbe nu. Jeg kan ikke dræbe nu, men jeg kan lige lave noget shields her. Verdens hurtigste task. Vimse, vi er clear. Hvem laver upload hernede? Sådan for real. De render jo bare... Okay, KLB og Mørens render rundt sammen. Jeg... Hvorfor fanden fik så de ikke lyset? Jeg har en meget vigtig pointe. Eller bare et spørgsmål. Et spørgsmål, faktisk. Mm. Ja. Okay. Lyset bliver slukket, right? Ja. Ja. Brynner, jeg ser, at du går ind i electrical. Jeg går videre, fordi jeg er sus på dig. Og lyset bliver ikke tændt de næste 20 minutter. Så hvad laver du derinde? Ja, det vil jeg gerne forklare. Jeg har, og det er 100% rigtigt, det jeg siger. Jeg har tre tasks oppe i toppen af electrical, og dem laver alle sammen færdige, i håb om, at der ikke er nogen, der, eller i håbet om, der er en, der kommer ind og vil fikse lyset. Det sker så ikke. Så i det, der bliver reportet, der er i gang med at fikse. Det er lige præcis det, der sker.
kæmpe. Jeg tror du prøver at få mig derind. Jeg tror du prøver at få mig derind. Nej, nej. Jeg kan godt se det virker så også. Også med jeg finder livet før. Der er så mange der har clearet før i den anden side. Jeg kan godt se det virker så også, men det er virkelig ikke mig. Let's be honest. Jeg kan sige hvilke tre tæsk jeg har lavet op i elektrokælder. Jamen det er jo de samme. Det er jo de samme altid. Vi fik Kai. Ja, det tror jeg også. Hvorfor skulle jeg fuldstændig smide Kai under bussen, hvis jeg var sammen? Nej, det er rigtigt. Nej, men det kunne godt være et double play. Men må jeg lige spørge om noget? Os fire, der var i navigation, ikke? Kan vi 100% clear hinanden? Fordi så er det jo bare begge eller bryner. Men det forstår jeg ikke. Jeg er bogstaveligt talt lige til venstre for jer. Jeg er ude, jeg er i O2. Nej, nej, jeg er i O2. Jeg så dig bare ikke begge. Bryner så mig. Bryner så mig. Gå der ind. Gå der ned, jo. Men begge han kunne have lavet det. Jeg ved ikke tidsmæssigt. Men Brynner, det var dig, der reporterede os første kill. Skal vi også lige huske. Altså, jeg har allerede stemt på Brynner, men jeg vil gerne tage den tilbage. Det er vitterligt ikke mig. Nej, men vi kan godt skip, men Brynner, lad os også kan vi skip? Og løg med dig. Ja, det kan vi godt, fordi... Ja, bare alle sammen andre end mig, så skip. Jeg tror, det er begge. Hey, Brynner. Bim, du hader mig også. Hvor mange gange skal jeg sige det? Det gør jeg jo ikke. Okay, så kom, Madsen. Okay. Så hvad er mit play her? Mit play er, hvor mange er der tilbage? Jeg skal dræbe en, få Bryner stemt ud. Og så... Alle de går bare sammen, der er ikke noget at gøre jo. Jeg kan ikke gøre noget. Men jeg skal dræbe i nærheden af Bryner, tror jeg. Det må være det, der er planen. Jeg kan også dræbe Bimse, det er ham, der er mest sus på mig. Jeg bare gør det. Call lights. Hvorfor kan jeg ikke call lights lige pludselig? Jamen, jeg er færdig jo. Jeg er færdig. Jeg skal jo helst dræbe 2. Oj, der var KLB. Så du det, Matt? Hvad så jeg? Så du, jeg er midtbase scannet mig? Det kan man ikke se mere, tror jeg, bro. Nej, det tror jeg. Nej. Jeg så det er 4 år siden, vi har spillet. Hvad tænker du på? Okay. Jeg finder dig ikke skuddet. Hallo. Jeg ved ikke, hvor Bims er død henne. Men jeg er dernede, og jeg har Matt med i okay meget tid. Jeg ser KLB komme derned, og en mere. Ja, jeg vil faktisk lige sige, at hvis der kun er en imposter tilbage, så er det ikke Bryner, fordi jeg har vitterligt bollet ham bagfra hele den her runde. Ja, altså, så er det ikke Bryner, så er det begge. Det skal jo men jeg hvorfor, hvorfor mig mønt? Fordi mig og KLB, vi er jo vel... Det er rigtigt. Altså, jeg vil hellere sige, at jeg måske 90-10 på det ikke kan være mønt, men jeg har 100 på det ikke kan være Matt. Ja, men mønt, altså, du var lidt væk fra mig noget af tiden derhenne i højre side. Altså du var sammen med Bimse. Nej, i starten. Altså lige nu, der er vi fire sammen jo. Er vi enige om det? Hvem er jeg sammen med? Jeg er kun sammen med Bryner, tror jeg. Nå. Nej, jeg gik op ad Bryner hele runden, fordi jeg tænkte, det er et dumt move af ham, hvis han dræber mig nu. Og han er ikke gjort noget skid. Nej. Okay, men det, så må det jo... Men mindre Kai ikke... Men det kan jo ikke passe. Men skal jo, der tage... Kai var den 100%. Ja. Kai var den 100%. Og den eneste, jeg kan se, det skulle være ellers, det er begge. Ikke. Men KLB er altid lidt sus. Undskyld mig. Undskyld mig. Men hvorfor er det helt præcis Mørns ikke... Hvorfor er det helt præcis Mørns, han ikke er sus? Vi er fire sammen lige nu, og der er en, der er død imens. Det var over et minut, den her runde jo. Den var lang. Men det eneste, vi kan clear Matt og Mørns for, det er det første kill i første runde. Nej, der kan mig og Matt clear i den 100%. Hvad mener du? Den kill, der kigger op ad dig hele tiden? Eller tredje kill? Eller det her kill, der lige kommer her? True. Okay, men Matt, så vil det sige, mig og dig, vi kan clear hinanden, og du kan clear Bryner for mig. Så det vil sige, vi tre kan ikke være den. Hvordan kan jeg så... ikke være clearet. Det forstår jeg jo ingenting. Fordi du var ikke, mig og Matt, vi var sammen hele runden. Men du var bare, dig og Bimse bare var inde i navigation. Men jeg var jo ikke sammen med dig hele runden. Ja, men Bimse er jo Så forskellen er, at hvis jeg havde været i navigation i stedet for O2, så havde jeg også været clearet. Vi har 10 sekunder, hvad gør vi? Jeg stemmer begge. Okay. Jeg stemmer ikke. Jeg er lidt sus på, om det er Møns. Nej, altså, I throwers så meget. Det håber jeg for dig nu. Jeg kan godt lide, Kai han går ned i dødchatten, som om der er mere. Nice. Fuck, man, I grupper også bare, det er helt vildt. Grupper, det var helt i starten, vi klædede. Ja, det er helt vildt, altså. Hvad så, Bims? Hvad ved du? Nej.
Mig og Kraus, boys. Mig og Kraus. Okay, jeg laver den gode idé den her gang. Vi løber herover. Vi skal lade være med dobbelt kill Krause. Det går sgu ikke. Jeg lader Krause dræbe i første runde. Kan han se mig på kameraet? Det her er min historie jo. Det er min historie nu. Er der et bot? Nej. Jeg troede faktisk, der ville være et bot i den. Lige tage shields. Oh. Lige se. Nå. Pillet ligger nede i electric. Nede i electric. Self-report, det er det, du siger, eller hvad? Ej, prank, det ligger op i weapons. Jeg blev så forvirret. Ja, fordi jeg har lige været ægget, og jeg så ikke en skid. Det ligger op i weapons. Jeg stod ind på admin table, kigger, der ligger en, der var en i weapons, og der var en i cafeteria, og Bimse og mig var en i admin, og så... Jeg så Matt og gik jeg bare derop. Det er jeg meget forvirret over. Det var slukket, jeg kunne sige, jeg så kun dig. Hvem har været... Altså, jeg kan sige, det var Krause, der var i cafeteria. Ja, det er true. Så tror jeg, det er Kraus, der er dræbt, fordi der var en, der gik, for der var to være, weapons, altså, begge, og så var der lige blevet kun en. Kold B, jeg har ikke været i weapons, Det havde mor da også sagt. I væggen ved navigation. Det var fordi lyset var slukket. Hvor er du hen, begge? Ja, jeg er nede ved shields nu. Ja, nu. Hvis du har været ved weapons. Ja, nu. Mm. Hvad? Nej, jeg har ikke været. Jo, altså, jeg er gået igennem op ved weapons for at komme ned, så er der slukket lyset, og så stillede jeg mig over et hjørne. Nej. Jo! Det gjorde han faktisk. Jeg står og kigger på cams. Vi vil stemme random. Altså, hvorfor har du self-reportet? Bare forklar. Bro. Det er for tidligt, ikke? Jeg tror ikke, det er KLB. Jeg tror ikke, han kunne nå det op. Hvor? Hvad mener du? Det er mig, der har reportet. Hvordan skal jeg kunne nå det op? Ja, okay, det kan selvfølgelig mene. Bimse, mand. Bimse, mand, der thrower. Okay, det er mig, Bimse, der er den. Sorry. Okay. Sorry. Jeg køber den. Ja, altså, det er vel 22. Bro, jeg ved ikke, hvorfor jeg er level 22. Fordi du er en gamer, bro. Ja, okay. Jeg er så også lidt størst kvalitet. Man kan ikke bare gå og joke med, at man er imposter. Kan man ikke jo. Nå. Så der var jeg i højre side, og der, jeg sagde, at jeg var nede ved shields, så jeg kunne lige lade som om, at jeg lige har noget her. Sammen med JK Merns. JK stoler tydeligvis ikke på mig. Nu. Det kan jeg ikke godt forstå. Nu må jeg bare sige. Det var lige 10 sekunder. Så tager vi lige en card swipe. Det kan man godt lade, som om man bruger lang tid på. Og så går der simpelthen noget reactor. Okay. Følg Møns. Skal han være vores alibi? Mærns. Jeg holder bare øje med ham. Rouse? Double kill? Ej, det ville også være for meget jo. Det skulle være for meget. Jeg ved ikke rigtigt, at han følger Møns efter mig. Kan jeg misse ham? Kan jeg slippe ham? Jeg stoppede ham med. Prøv at høre. Jeg hader Cam Merchants. Så det der sker, det er, at uanset hvad der sker, så går jeg over og dræber ham, der er på cams. Okay? Uanset hvem. Der er simpelthen ikke nogen. Så folk vinder ikke på task, så man kan godt tage sig god tid. Good time. Det skal være bedre til at bruge de her vent plays. Kai, han fortjener lidt. Var der nogen på camps der? Jeg er lidt i tvivl. Skal jeg op i toppen her? Jeg skal op i toppen. Hele vejen rundt. Jeg ved ikke, om jeg står rigtigt på den her. Kan jeg godt fake en midbane task? Det kan jeg. Wow! Kraus! Okay. Jeg har fundet Merns i security. Ja. Og der er en eller anden, der har lukket af i elektro. Altså, jeg kiggede på admin på de der ting der, og så forsvandt der en. Og så løb jeg mod elektro, og så møder jeg Joko, og der var vi begge to låst ude. Så det gælder ikke, altså. Ja, jeg var inde. Joko, hvor kommer du fra? Jeg har haft hele højre siden for mig selv hele gamet åbenbart.
så Kraus derovre som den eneste, der var nede på den der comms. Så prøvede jeg at følge op efter Kraus, så blev den der ting sat til, så trykker jeg koden ind, går kafeterie, møder dig i kafeterie, hvor vi så går ned, og så døren låst ned i Electrical, Bimse står derinde, og resten af historie. Så Bimse det fattede jeg ikke en skid af. Står du i Electrical? Og hvor okay, er altså... livet, siger du, Matt? Det var i Security, men jeg er ret sikker på... Hvor fanden? Okay, nej, men Bimse, du stod i Electrical. Jeg var låst inde derinde, ja. Okay, det var fordi, jeg troede, der var en, der skulle dø derinde, så jeg ville løbe op for at tjekke, om der var en, der havde ventet. Oh, men det camps? Men det bare... kan han jo også godt have gjort, så. Ja. Hvor, okay, og killet var inde i Security? Det var ved camps. Og men jeg ser bare, han står ved toppen. Er det så ikke Bimse, eller hvad? Nej, det er mit bedste bud. Hvad siger jeg skulle have gjort? Altså, du skulle have ventet fra Security ned til Electrical. Ja. Og så låst dig inde der, så vi ikke kunne komme ind. Så har du låst dig selv inde og gemme dig. Altså, jeg så i hvert fald... Jeg har kun set Bimse sådan for rigtig lang tid siden, så... Nu slår du bare på mig, eller hvad, Begge? Nej, jeg sagde bare, jeg har ikke set dig sådan det sidste lange stykke tid. Hvor var du henne, Kraus? Jeg var... Lige til sidst, der var jeg på vej ned mod Medbay fra cafeteriet. Prøv lige, er det her gamet, hvor vi har våget KLB ud? Ja. Er vi ikke enige om, at han sådan sagde sådan lidt for sjov og provokerende, sådan, det hammer Bimse? Jo. Det er ikke nok til at hoppe på Bimse. Det synes jeg også. Det synes jeg også. Mest fordi, at hvis det er i Security, og du ikke har set nogen i Security, og der er en oppe i toppen med Electrical. Det vil jeg sige. Altså. Det er også bare fucking risky, fordi hvis KLB ikke er den, og vi skal have så er to imposter tilbage, så er vi done. Okay, så det er Kraus. Det er Kraus, jo. Men også, jo. Jeg tror, altså, man kan se hjertet ved at blive mindre og mindre rødt deroppe. Det er sort nu. Jeg skipper. Ja, fint, vi skipper. Hvem gik med? Skal jo begge, okay. Så er det begge, det er confirmed. Så er det confirmed, jo. Jeg har en chance for at være et imposter win. Okay, så knappen kan blive kaldt om 20 sekunder. Og jeg har bare lyst til at vinde nu. Krause, du må ikke kalde Security alt for sent eller for tidligt. Sabotage. Den skal bare kaldes lige... Ja. Nå. Hej Bimse! Let's go, baby! Let's go! Autocross! Jeg går amok! Hvorfor? Prøv lige at forklare det her, Bryner. Det var bare, alle havde jo stemt på Bimse i sidste runde, men så Krause han får den lige snakket om til, at vi behøver jo ikke at stemme. Vi havde 100% mundspil der, så vi ville bare gerne dræbe jer til et win. Hvorfor fuck stemmer I mig ud, seriøst? Jeg sagde, det var Krause. Jeg sagde, han var oppe i weapons. Jo, Matt. What the fuck, mate? Jeg tror godt, jeg ved, hvem der dør næste gang. Nej, jeg løber. Hvor er det? Så for sat, nu skal Mattebus, han skal sgu dø. Hvis jeg kan nå at få 2 i det her imposter game, så er jeg the goat. Stop. Jeg vil ikke dræbe jer at gå. Yes. Kom, Bryner. Kom med mig. Kom nu, Bryner. Kælden der dance lidt på the body. Dance på the body. Dance på the body. Jeg får opfyldt alle mine ønsker i det her game, fordi jeg havde også cam versions. Og vel? Jeg er bare on a rampage. Og jo, hvis Bimse bare lavet 1 kill, så hygger vi jo. Hvis Bimse bare har lavet 1 kill, så hygger vi max. Hvor er den inde, Bimse? Bimse? Jeg kan bukserligt tage nu at dræbe en tredje. Kraus. Hallo? Hvor var det henne? Der var 3 styks. Hold da op. Jeg har videre inden set. Same. Det er jeg glad for, Brøgner. Ja. Nå, hey Kraus. Hey, Bimse. Halløj. Hvor langt skal vi strække det her game? Hvad? Nej. Hvad bygger du det på? Nej, det er JK, han siger, det er mig og Bryner. Ja, men det er mest fordi, at Bryner bare stod og dansede på livet foran, og jeg tror jo godt, hvad der skete. Jeg tror, mig og Bryner blev enige om, at igen, det var bedst for lobbyen, det der skete.
sådan. Så jeg vil sige, jeg synes, vi skal stemme rød ud, og så så må I tage den derfra. Jeg synes Krause er stille. Men jeg var bogstaveligt talt Krause. Jeg et sekunds kill cooldown fra også at nå dig. Jamen, jeg står også bare og kigger på dig ting. Og så havde vi bogstaveligt talt, så havde vi vundet. Mig og min hvide makker. Hvad sagde jeg? Mig og bare mig. Du stemte på sig selv. Fuck! Det tror jeg. Jeg kunne have fået Krause ud, mand. Yes! Good day som crewmate. Hvor er det vigtigt? Hvor kæft, det har været sjovt i aften, dog. Det må jeg simpelthen bare sige. Stort cadeau, stort skud til alle drengene, og kæft, det har været griner, mand. Vi har også bare lige spillet 3 timer som ungers. Puha. Nu må se, hvornår... Hvorfor har de tænkt sig at kalde dem? Hvad laver de? Hvad laver JK? Hvad så, JK? Hvad nu? Hvad sker der? Laver han? Ja, jeg skal bare ud med det. Det er KLB. Det er sgu nok for mig. Det er det. Ja, det er sgu også nok for mig. Det er fint. Jeg går ud og pisser imens. Hvorfor? Det er bare den vibe, han giver. Prøv at kigge på ham. Han er level 23. Ja, også det. Altså, det er totalt. Det er lidt for træt. Gode argumenter. Gode argumenter. Enig. Så har jeg også bidraget med lidt i dag. Nej. Og så skal vi så vente 110 sekunder på ham. Nej! Det gør spille ham. Ja, det gør det. Ja, men så er det fordi han er imposter. Så er han bare sårlig over, at jeg ramte den. Det vil faktisk være virkelig nedholdt for ham. Det er faktisk virkelig nedholdt for den anden imposter. Nej. Hvem er det? Jeg vil gerne sige, jeg er imposter. Jeg tror low-key, det er Krause. Jeg lover, jeg er imposter. Hvis jeg siger, hvem min imposter med i dag, stemmer jeg ham så ud? Nej. Nej. Så gider jeg ikke sige det. Hear me out, ikke? Det er JK, der er den anden, og han spiller et virkelig long game nu. Jamen, jeg kan godt lide det, hvis det er. Jeg kan godt lide det. Det er fedt, der er mange characters. Okay. Hvis jeg er det, så får du lov at bestemme, hvor meget IQ, der skal stå i titlen på Winner. Okay. Hvor meget IQ? 5.500? Hvis du lige sagde det der, og jeg er imposter, så får jeg jo en vanvittig titel, hvis jeg vinder gamet. Det gør du jo. Så hvad IQ skal der i titlen? 10.000, det er jo fuldstændig vanvittigt. Jamen, det er en lang titel, så. det er ikke så tal. Nej, hvis det var sådan 300 IQ. Ah, okay. Men så 24. En normal høj IQ, det er jo sådan 78, så hvad siger vi til det? Er det 78? Nej, jeg ved det ikke. Det var bare Bimses IQ, det var bare Bimses. Det er en self-report, det der. Hold nu kæft. Kold B, mand, din fucking toxic ged. Kom nu. Get out of our game. Jeg er lige glad, jeg voter på min imposter, mate. Ja. Nej, for du ved bare lige meget hvad. Han stemmer med. Ja. Nej, det bliver mig jo. Det er mig. Ja, altså. Morten, din lille ged. Det var fornemt, det var alt fornemt. Bimse, du har den. Hvad er den eneste, der løber herover til venstre? Det bryder mig ikke om. Fordi hvis imposteren har set det. Hvad sker der for Simon Says? Jeg har slet ikke haft Simon Says som som opgave. Skal jeg være en cam mission? Jeg har lige dræbt Møns, fordi han var en cam mission. Nej. Kai. Bimse, Matt, begge to. Kunne de finde på lige at dræbe hinanden? Nej. Ja, Bimse. Har du tænkt dig at forklare den? Wow! Kom med den. Så er det mye, Unmute, kom nu. Ja, så har jeg snakket, har vi ikke set det her i. Det har du ikke lige set. Mm. Okay. Overvej, at han lavede den der i 120 sekunder. Jamen, jeg var over i reaktoren, og jeg var i gang med at lave min task. Og så ved jeg ikke lige, hvorfor skylden skulle på mig. Det kan jeg ikke lige forstå. Jeg finder begge inde i security, sådan lige ved gangen der. Så du har simpelthen lige været i reaktoren? Jeg var i gang med min task i reaktoren, ja. Okay. Det er bare lidt mærkeligt, at jeg ser dig gå ind mod Reactor, og så jeg ser Lyd lige ligge der ved security. Synes du ikke? Jo, det kører også et flot self-reporting. Okay. Men Matt. Flotte ting af mig, de plejer ikke at hænge sammen. Bimse. Matt, han prøver bogstaveligt talt at være main character. Okay. Du vil ønske, du kunne kigge på en kæreste, okay? Godt så. Okay. Det er sindssygt.
For helvede, Matt. Du havde så meget styr på det der, og så skal du sige sådan noget. Jamen, altså, jeg har jo lavet 200 IQP. Hvorfor? Det er Bimse. Er det dig og Bimse? Nej, det er mig og Bimse. Nej, det er mig og Bimse, din fucking. Nå. Er du galt, folk er gode til at call? Først siger det dig, og så vil jeg så sige, at det er Bimse. Hvornår? Hørte I ikke det? Du har sagt det mig lige meget. Nej, du var stille i 130 sekunder, bro. Nå, men jeg lød bare, som om jeg gik ud og pissede. Jamen, det var fordi, jeg siger til kameraet lige inden. Nu dræber en, så er Bimse, og så stemmer de mig ud. Jamen fedt, det skal gå ud over mig. Ja. Ja. Og nu Bimse på cams, der får han sgu da ikke mange kills. Den her video, den skal først komme ud efter, vi har været i København sammen. Det værste er, der er jo nok til sådan tre videoer eller sådan noget. Ja, der er meget. Hvad galt, det har været nogle kedelige games, de her tre sidste. Det har det sgu da overhovedet ikke. Det synes jeg. Det er sgu da klart, at du er blevet stemt ud med det samme. Sådan jeg er det. Træft alle tre gange. Sådan er det, når man tåler. Ja, bro, helt seriøst, Bruiner han ødelagde det der. Det har været konge gameplay. Der er noget Bruiner i hvert fald. Og så Bims hopper lige ned. Vent. Jeg gider ikke engang lave min task. Nej, det gør jeg sgu heller ikke, når jeg dør. Det må jeg bare sige. Nej, Bimse! Hvad laver han? Nej. Gjorde han? Ja, han hoppede op af en vent lige på en møn. Simpelthen ikke, ja, det kan jeg komme ud af den der. Ej, hvor er det sygt, okay. Mand. Og KLB, eller Matt, eller whoever, der sidder og saboterer alle mine døre, de gider ikke at fuck af dernede. Åh, oh, Bimse for helvede. Kom igen. Altså, vil I høre, hvad der sker, eller skal vi bare vote ham? Lad os bare vote. Ja, lad os bare vote. Jeg vil virkelig gerne høre det. Det vil jeg gerne. Kom igen, Bimse, mand. Det var sgu ærgerligt. Ej, også jeg smidt under pussen, Bims. Jeg ved ikke, hvorfor de stemte derude. Jeg prøver at lave på mig. Jeg prøver at lave dobbeltplay. Jeg prøver at lave dobbeltplay. Det kammer, du selv ryger på den. Det kan jeg bare sige. Det var med dig. Jeg når lige til at sige til kameraet, sådan, at nu så er Bimse, og så stemmer de sikkert mig ud, og så har Bimse freeplay resten af gamen. Og venner, det var altså alt for denne omgang af Among Us. Som I måske kunne høre på optagelsen, så var det her altså sidste video fra den her optagelse, og så håber jeg selvfølgelig snart, at vi skal optage igen, hvor vi skal prøve med nogle nye roller og så videre. Så smid gerne like, hvis I glæder jer til at se endnu mere Among Us, subscribe til kanalen, hvis I er nye, og ellers så ses vi altså bare i næste video.